den danser på Østerkaj og sender en hilsen til Aarhus. Når kragerne vender på Hasserisvej og flyver til Tranum og Tors. Når bølgerne bryder, så falder til ro, når livet det cykler afsted. Når ungerne leger, tager fat i Hobro, så vil vi godt lege med. Nordjyske drømme og nordjyske håb, nordjyske tejser og nordjyske tog. Livet er en begivenhed, og du inviterer med. Når høvbogene Skagen, hun lægger fra land, og Hjallerup sadler sin hest. Når tankerne flyver om kamp med hinanden, og Nordjylland klæder sig til fest. Når kunsten den stiger en kjole til trods, så holder vi skansen, min ven. Når solmodne piger, de smiler til os, ja, så smiler vi igen. Nordjyske mening og nordjyske trends, nordjyske Jonna og nordjyske Jens. Livet er en begivenhed, og du inviterer med. Vi er lidt til en side, sådan rent nationalt. Og det er vel i grunden slet ikke så galt. Nordjyske drømme og nordjyske håb, nordjyske tejser og nordjyske tog. Livet er en begivenhed, og du inviterer med. Poul af Skavbo er fødsel. Han har hele sit liv haft fast bopæl i Skagen, og hans kunstneriske inspiration er så tydeligt hentet fra Skagens særlige natur og historie. Ingen kan være mere oplagt end Poul til at skabe et kunstværk til denne plads. Kaster vi blikket tilbage, har behandlingstiden på denne udsmykning efterhånden mange år på bagen. Allerede i begyndelsen af 1990'erne drøftede det nylige nedsatte kunstudvalg forskellige udsmykningsmuligheder på pladsen. Men ingen af de foreslåede projekter kom så tæt på en realisering, indtil Poul Winther kom på banen i 1999. Kunstudvalget bad Poul om at udarbejde et skitseforslag i form af en tegning. Senere blev det til en regulær model over Torvepladsen med placering af to granitskulpturer. Og den 24. november 1999 indstillede kunstudvalget til de to involverede fagudvalg og til byrådet en anbefaling af gennemførelsen af Poul Winthers skitseforslag. Og herefter gik alle gode kræfter i gang med at finde en finansiering af projektet. Teknik- og Miljøudvalget havde på budgettet et beløb til pladsens gulvbelægning og til vandbassinet. Kunstudvalget fandt penge i opsparet anlægsmidlet fra Børnekulturudvalget, som sammen med midler fra Kunstfonden udgjorde en stor del af den nødvendige beløb til granitskulpturerne. Endelig var det en stor glæde, at lokale sponsorer fandt udsmykningen god og støtteværdig. Handelsstandsforeningen, Håndværker- og Industriforeningen, Egnsbank Nord, Spar Nord og Sivobank har alle bidraget med klækkelige tilskud. Og tusind tak for det. Jeg håber, at ingen af jer tager det mig det ilde op, at jeg i dag særligt ønsker at fokusere på personen bag den utrolig flotte vandkunst af granit. Som sagt er Poul Skavbo. Han kender sin by, sin egen og egens natur. Og han har arbejdet her i mange år. Først som tømrer, bygningskonstruktør og arkitekt. Men allerede inden sit svendebrev debuterede Poul som grafiker på kunstnerens efterårsudstilling i 1958. Hurtigt omdannedes tegnestuen til et atelier, og Pouls kunstneriske virke gennem årene har været omfattende og varieret. Grafik, maleri og skulptur. Hans billeder har været vist på udtal af udstillinger både i ind- og udland. Han er repræsenteret på adskillige museer, og inden for de seneste 10 år er det også blevet til adskillige skulpturelle udsmykninger. Det er desværre begrænset, hvad man kan se i det offentlige rum af Pouls kunst her i Skagen. Skagens Museum ejer nogle af hans billeder, og det samme gør Skagen Kommune. Desto mere glæder vi os nu over året rundt at kunne opleve de kraftfulde og de smukke granitblokke,
der under Pouls hånd har fået udtryk og liv. Trods hjembragt udefra er de et stykke af Skagen natur. Vand og sten, før stenen blev til sand. Og oven i købet bryder en mægtig hulsten med store skulpturer. Jeg vil slutte med et citat fra nylig afdøde direktør for Louisiana, Knud W. Jensen, der i anledning af Pouls 60-års fødselsdag blandt andet udtalte. Poul Winther er efter mit skøn den eneste danske kunstner, der har kunnet forny Skagen-traditionen, som har tilført en række originale værker i vores tids formsprog. Som ingen anden har Poul Winther iagttaget og skildret strandens særlige lys, dens vækster og i landdrevne genstande som kork, træ, reb og flasker. Han har været en øjenåbner og givet os rigere og mere intens oplevelse af Skagen-stranden. Der ligger min sanden en Poul Winther, udbryder man under sin færden på stranden. Da jeg er passioneret strandvandrer, har Poul Winthers kunst haft stor betydning for mig, og det siger jeg tak for. Citat slut. Også vi i Skagen, der nu modtager vandkunsten, siger Poul tak for et værk, der forhåbentlig bliver til stor glæde for os alle. Og med disse ord, Poul, jeg synes, vi skal udråbe Skagen hurra for Poul, men det synes jeg egentlig først, vi skal, når vi har fået et glas. Skal vi ikke gøre det, når vi alle har fået et glas? Og så synes jeg lige, at jeg vil indvige vores nye vandskulptur til glæde både for os selv og for alle vores gæster i byen. Hjerteligt tillykke til os alle sammen. Vil I ikke være søde og komme op og tage et glas, så vi kan udbryde det? Jeg skal lige. Ja, det kommer du til. Okay. Vi skal først have Skagen. Nå. No. Nej. Jeg tænker kun på mig selv. Tak skal du have. Ja, men det er til os alle sammen. Kan du ikke tage den her med hjem? Jo, det kan jeg gøre. Ja, vi har vinen her. Så har jeg en anledning til at komme på søen. Skål. Nej, hvor er det? Det skal jeg, hurra, og ønsker os alle sammen rigtig hjertelig tillykke med, at vi nu har noget at glæde os over, også når vi går gennem byen. Jeg håber det, og det står i hvert fald i mange år, og det står også efter vores tid. Det tror jeg bestemt, det gør. Så rigtig hjertelig lykke til os alle sammen. Hip! Hip! Hurra! Hip, hip, hip! Hurra! Hurra! Hip, hip, hip! Hip! Hurra! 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 Tak alle sammen. Ja, hun er overbyder hjemme. Du skal have en stor buket blomster. Jeg håber, I kan høre mig. Jeg vil gerne sige tak til håndværkerne, og ikke mindst til Karl-Erik Slynge, som har stået i spidsen for det her, og med god og venlig hånd dirigeret det, så det blev færdigt. Og så vil jeg sige tak til alle dem, der har været sponsorer. Og tak til Skagen By, fordi I har bedt mig om at lave en ting. Hvis jeg fortsætter, så kommer jeg til at græde. Så det gør jeg ikke. Tak! Wie der Feierdagen, ich
Tiden så bliver